Nu kan jeg klare det under redulen. Når du begynder redulen af, så kan jeg ikke klare det. Det kan jeg ikke klare, vel? Nej. Og sådan en buk, så bliver det lækkert. Ja. Er du snart træt til at komme op med en Ja, men nu er hun til redulen af, det kunne vi rigtig blive enige om. Skal vi op og flytte, skatter? Eller er jeg træt nok til at komme op og flytte her på sin første jul? Sådan første jul. Så i morgen tidlig, når du kommer ned, så har mor og far pakket en masse dejlige gaver op til dig. Ja, det bliver jo spændende, hvad man det kan være derinde. Ja, den hånd, den er så god der i morgen. Det er absolut bedst. Du spiser det selv. Så skal vi lige have det rundt af. Skal vi lige tage der bord, så. Sådan. Nu kan du klappe på sådan. Klappe, kage. Morgen skal vi bage. Dejlig søsterkage. En til far, en til mor, en til lille mor. Ja, ikke også? Hyp med en hest. I regn og blæst. Ride, ranke, hætten ned ad Appelgård, den skal Mille ride på. Ride, ranke, hesten ned ad Blanke. Og hvad så mere? Ja, så gør vi sådan. Klappe.